Vi står her på et sted, hvor kommunen siger, at der skal være en sø, der skal være 2,5 meter dyb. Hvad tænker du om det, kommunen siger der? Jamen, kommunen de har nogle luftfoto, som de har blevet taget cirka hver anden år, at der er nogle luftfoto, de tager herude i området. Og det har været en kvægejendom, hvor der har gået køer og græsene på de her arealer. Og vi har nogle områder, der er lavere end andre, og der har køerne så gået igennem og optrådt græsset. Og så på de luftfoto, der er de så mørke i de områder, hvor der har stået vand i de lavninger. Og det er det, kommunen de har at gå fra. Men trods det, så vil de have, at jeg skal grave nogle søer på to af dem, de skal være på 250 kvadratmeter og 2,5 meter dyb. Og den anden, den skal være 125 kvadratmeter, så 1,5 meter dyb. Og til med, så vil de have, at jeg skal flytte den ind sø, så den kommer længere væk fra grøften. For det skulle blive bedre forhold for padder. Har der nogensinde været en sø på 2,5 meter, som har været 2,5 meter dyb? Nej, det har aldrig været her.